altså opmærksomme i et kort øjeblik. Her alle sammen. Det er en stor fornøjelse at være med til indvisningen af den nye renoverede opvisningshal Halal her i Lillebæltshallen i dag. Eller nærmere betegnet Lillebælts sport og kultur. Håndværkerne har knoklet sommeren over, og jeg er sikker på, at I har været lige så spændte på at sige resultatet, som jeg har. Lillebæltshallerne spiller jo en vigtig rolle i mange middelfarters liv. Hallerne er et vigtigt samlingssted, både til hverdag for de mange hold, der er hver uge betræder gulvet til træning, men også i weekenderne, hvor der spilles rigtige turneringer og kampe. Hallerne her har i fonden lagt gulv til rigtig mange tusind børn og voksnes fysiske udfoldelser, og folk har valgfartet hertil for at nyde store sportsoplevelser, koncerter, konferencer, messer og meget mere. Hvem har ikke stået her på sidelinjen og råbt og hudet af det lokale hold i kamp, eller klappet ivrigt og stolt efter barnet eller barnebarnets første gymnastikopvisning? Eller måske selv været på gulvet til en stor opvisning, eller spillet en god kamp og jublet med kammeraterne? Det er rigtig mange mennesker gennem årene. Og vi kan nok alle sammen være enige om, at selvom sportsudøvende, endda sportsmoden og musikken er fuldt med udviklingen, så er tiden de senere år løbet lidt fra handen her. Derfor er det med stor glæde, at vi alle sammen nu får de rammer, som idrætslivet fortjener. Rammerne skulle gerne stå mål med de flotte præstationer, som leveres her i Lillebæltshallerne uge efter uge. Middelfart Kommune er kendt for et bredt og stærkt idrætsliv, og det er vigtigt, at vi som kommune bakker op om det. Det gør vi blandt andet ved at sætte fokus på bedre idrætsfaciliteter i kommunen. Det skal både være sjovt og motiverende at dyrke idræt i Middelfart Kommune, og jeg er sikker på, at begge dele får et lille nyt opad, når I løber gulvet her i den nye hal. Den nyrenoverede hal lever også bedre op til den eliteidræt, som udøves i halen. Særligt Middelfart Volleyballklub har i de senere år gjort sig bemærket i toppen af dansk volleyball. Nu får klubben en opvisningshal til at få med rigtig mange topkampe fremover. Det forklarer jo også denne orange firkant, som jeg står i, her midt i det blå halvgulv. Det markerer nemlig præcis en volleyballbane, og hvordan sådan en opleves i fuld aktion, det skal vi jo senere se, når vi får et volleyball taget imod Marienløs i en brag af en opvisningsgang. Renoveringen her har kostet 10,7 millioner kroner, men udover de synlige resultater af renoveringen, som vi kan se her i dag, så bliver taget over os. Også efterisoleret. Økonomiudvalget har nemlig besluttet at garantere med et lån på 2,8 millioner kroner, som skal bruges til at isolere de 4700 kvadratmeter tag. Populært sagt, så fyrer vi for gråsporene med den nuværende løsning. Det betyder, at vi kan spare så meget på varmeregningen, at vi kan finansiere det hele over en tilbagebetalingsperiode på 25 år. Det koster altså ikke halv noget, men det vil kunne mærkes på indeklimaen til vinter, og så sparer vi også miljøet for unødvendig CO2-udledning. Desværre må gråsporene så varme hinanden i sted. Til slut skal lyde en tak til bestyrelsen for en kæmpe indsats for at få realiseret planen. Også tak til rådgiverne for at planlagt og styret arbejde. Og ikke mindst tak til håndværkerne for et veludført arbejde, som er afleveret rettidigt. På byrådets egne vil ønske alle, store som små, rigtig god fornøjelse med de nye faciliteter. Og så ser jeg frem til mange års god og seværdig idræt her i hallen. Tillykke til Middelfart med den nyrenoverede opvisningshal. Ja, tak til Stig for de flotte ord. Så tilbage til mig, der er der jo egentlig kun at få takket videre til dem, der skal takkes. Vi har i Lillebæltshallens regi og Stig Fømmehal har vi været igennem en lang rejse med funktion. Det er gået så stærkt, og lige pludselig så kommer vores ønske, går vores ønske i opfyldelse, hvor byrådet sætter nogle ressourcer til rådighed for os, så vi kunne få gennemført projekter både i Svømmehallen og her i Lillebæltshallen. Det var vi meget glade for, det var så en ekstra arbejdsopgave, vi påtog os med glæde. I Svømmehallen i Strig, for dem der ikke har været der har vi fået renoveret omklædning og badefaciliteter. Det er planen, at indgangspartiet og parkeringspladsen det bliver renoveret her i løbet af året, så der pågår løbende renoveringsarbejde resten af året. Det gør det også i Lillebæltshallen. Vi har fået halal færdigt her,
Og udvalgene vil kunne se, at der er lidt færdige, og hvorfor gør vi det? Fordi vi har sat fokus for, at brugerne de skulle hurtigst muligt i gang med vintersæsonen. Så der vil foregå nogle aktiviteter resten af året her. Det er, som Sten var inde på, vi har vores tag, og vi har noget facadepanelering på genoptræningscenteret. Og vi har også vores område i gangbane, vi skal gøre færdigt, således at vi har mulighed for at tage tung trafik ind til udstillinger med sig. Det er vi altid meget glade for. Vi har også som en lille tillæg, så er vi blevet beriget med en fantastisk forhold ude på vores parkeringsplads herude, som også gennemgår en kraftig renovering. Det er ikke færdigt endnu, men det bliver også færdigt efter år. Rejsen mod disse renoveringsarbejder, de har vanligt været lang. Det er jo mange år siden, vi ønskede det. Men på en eller anden måde, så bliver glæden endnu større, og længere tid det tager, så vi er rigtig glade for at stå her i dag og byde jer velkommen til det her. Yes, så vi er klar til første sæt af opvisningskamp i anden af indvielsen af Lillevæld. Hej, jeg hedder Lillevæld. Og kampen skal styres af Morten Klang. Thank you.
fordi der er om lidt bare. Thank you.
Simonit Sammer. Nu har vi jo lige overværet en volleyballkamp her, ja, mellem Milfart og Marienløs. Ja. Det blev desværre til et nederlag til Milfart. Ja, det var ærgerligt. Men det var jo sådan en opvisningskamp. Ja. Nu her, hvor I er færdige med at renovere hallen. Men det er jo en ordentlig omgang. Altså, dit firma har været igennem for at få det lavet, ligesom man havde ønsket om. Ja, det er det helt klart, fordi det er jo ligesom i alt andet, man går og laver. Der er jo masser af ønsker, men det er jo ikke altid, at økonomien er med. Men i det tilfælde her, der har vi fået tingene kørt igennem. Ovenlysene var det første, der var klædet ud, hvis økonomien ikke havde hængt sammen. Men det gjorde det heldigvis. Og det er jeg da personligt meget, meget glad for, fordi jeg synes jo netop i dag, hvor vi ser den her opvisning, at det der dejlige lys, der kommer ned ad væggene nu, det gør, at den der mørke hal, vi kender Lillebæltshallen for, det er den ikke mere. Så nu kan den bruges til udstillinger, den kan bruges til mange andre ting, og selvfølgelig sport, ikke? Ja, men specielt også, når man nu tænker på de oplysninger, gymnastikopvisninger, der er der. Helt sikkert. Der vil det komme den rigtig til gode. Det vil det, helt sikkert. Det dagslys er jo det bedste. Kunstlys kan gøre meget, men når man får en dagslys ind i en bygning, så er det det rigtige. Men nu er det jo også nogle år siden, den blev bygget. Den blev bygget i 72. Ja, jeg kan huske, den blev bygget. Det er mange år siden, det er du ret i. Og det er jo første gang, den får den helt store tur. Der er jo sket noget hen ad vejen. Der er kommet et nyt gulv på et tidspunkt, og det er blevet malet. Men det er jo første gang, at den rigtig bliver opdateret. Så nu håber vi, at det her det holder i rigtig mange år. Jo, nu har den jo også været til rigtig meget glæde for. Men jeg kigger jo lidt på gulvet. Hvad nu? Altså nu, der skal være tennis, og der skal være badminton. Så passer stregerne jo ikke helt på det der volleyball. Afmærkningen, den var jo ved. Ja, den er jo dominerende, men jeg tror ikke, det er noget problem for dem, der spiller badminton og sådan nogle ting. Fordi badmintonbanerne er der jo, og de kender, når de så, når man får de der farver ind på nethinden, jamen så er det jo det. Altså når du går herop, kan du jo tydeligt se badmintonbanerne. Der er jo ikke noget i det. Jeg har også hørt fra nogle af dem, der har prøvet at spille, at det er ikke noget problem. Det betyder ikke noget? Nej. Altså, da vi valgte den farve derinde, den ligger et par andre steder i Danmark, og det har ikke været noget problem nogen steder. Hvorimod det giver en dejlig frisk hal, ikke? Med sådan et orange gulv inde på midten der. Må man sige. Ja. Så. Men jeg tænkte også på, at man holder jo ikke op med at lave koncerter i Lillebæltshallen. Nej, forhåbentlig. Kan guldet så? Det kan det. Altså, det bliver brugt
til koncerter og mange, mange, mange steder. Det er jo et svensk produkt, og vi har da det tredje halvgulv, vi laver af det, og har ikke nogen problemer med det rundt omkring. Det er endda blevet en lille smule forbedret, siden vi lavede det sidst. Vi havde en stump på en kvadratmeter nede på tegnestuen, og så pillede vi dupperne af stolene, og så sad vi skiftevis på nogle af os, der fyldte lidt. Og der blev et hul i, men 2 timer efter, der kan du se det. Det rejser sig stille og roligt. Vi havde også, da vi byggede, der var der nogle håndværkere, der havde lagt en slags dør inde på et orange, der var en meget dyb fordybning i det. Og det var jeg lidt spændt på, om det rejser, den er væk i dag. Den er væk? Ja, så det kan sagtens holde til det. Men I er jo heller ikke helt færdige med det. I mangler jo en del at lave. Ja. Altså, det skal laves noget mere, ikke? Som både Otto og Sten var inde på, så er der jo nu blevet en bevilling til et nyt tag, og det synes jeg er jo rigtig godt, altså der er, eller isolering. Der er kun 75 mm i, det er jo ingenting i vore dage. Så nu bliver det isoleret op til dag, og det kan jo næsten forrente, eller det kan forrente etableringen, så det er jo rigtig godt for alle. Det vil sige, at man sparer så meget på varmen, at man kan betale sig ud af det. Simpelthen. Også det lys her, for det er jo også det er noget af det nyeste inden for LED-lys til sportshaller. Der er enorm besparelse i det. Så dagslysstyret. Hvis solen har skinnet i dag, så har der ikke været det lys på, så er det kørt op og ned. Så du altid har det samme niveau, ikke også? Det er også energibesparende. Når man får det at vide, så kan det godt være, at min næste gang lægger mærke til. Ja, det kan godt. Det gør du forhåbentlig ikke, for det skulle du helst ikke. Det skulle helst stå og køre stille og roligt. Men ellers så synes jeg jo også, at man skal kigge ud bagved hallen, fordi det har jo været nogle kummerlige forhold, udstillere og koncertarrangører og sådan noget har haft derude. Nu bliver der opmarsbås til 5 store biler, og man kan køre ordentligt ned og holde plan og sådan nogle ting. Jamen, vi kan jo også se, der er jo kommet en mægtig port i det. Der er kommet en ledhejseport i, der er 4 meter høj, så man kan få alle ting ud og ind, ikke også? Så. Der er sket nogle tidsvarende besparelser, eller... Ja, opdateringer. Ja, helt klart. Helt klart. Det er der. Det vil så sige, når der kommer nogen med rigtig meget udstillingsmateriale, så kan man køre lige til døren. Så kan man køre lige til døren, og der er lavet niveaufri, så man kan trække løftevogn og alt muligt lige ind. Så det er ingen problemer. Ja, men tak for sluren. Det siger jeg også. Vil være med og give os en lille orientering. Ja.